blåhvalen ikke det største dyr i verden? Er Mount Everest ikke det højeste bjerg? Og er jorden ikke kuglet rundt? Få svaret på dette og meget mere i denne video, hvor vi tager et kig på 13 populære myter, der ikke passer. Okay, I er altså ret gode til at sende mig videoer, som I godt kunne tænke jer, at jeg ligesom så og reagerede på. Og den her, det er altså 13 populære myter, der ikke passer. Og jeg elsker simpelthen at kigge på myter. Husk lige at tjekke kommentarvideoen ud i morgen, for der kommer der altså også lige en aflivning af nogle myter fra nogle af jer, der har skrevet i kommentarerne. Så husk lige at se den. Men lad os lige springe direkte ind til den her, fordi jeg elsker myter. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout. Men lad os så komme i gang. Myte nummer 1 er, at mennesker stammer fra aberne. Det er nok noget, vi alle har hørt før, og det lyder rimelig nok. Mennesker og aber minder jo så meget om hinanden. Ja. I virkeligheden er det fordi, at mennesker og aber udviklede sig fra den samme forfader, der ofte omtales som The Missing Link. Mennesker udviklede sig fra en forfader, der var langt mere abeagtig end menneskelig. Men det betyder ikke, at mennesker udviklede sig fra aber. Mennesker udviklede sig ikke fra chimpanser, men de har den samme forfader. Myte nummer 2 er, at jo større ens hjerne... Er det ikke sindssygt? Og lige en fun fact dertil. Genetisk... DNA-mæssigt, der minder vi mest om en gris. What the fuck? Altså, hvad går det ud på? Vi nedstammer ikke fra aber, men vi nedstammer fra de her forskellige grader af Homo erectus og så videre, som er blevet til mennesker, som er blevet til aber, og som er blevet til forskellige stammer, forskellige arter af os mennesker. Men vi minder mest om en gris. Altså, hvad? Nå. Thor. Han er, jo klogere er man. Kaskelothvalen har den største hjerne af alle dyr. Den er meget større end et menneskes hjerne, men kaskelothvalen er jo ikke den smarteste skabning på jorden. Mennesker har ikke engang en særlig stor hjerne i forhold til deres krop, men alligevel er vi de mest intelligente. En af de mest intelligente. Prøv lige at tage sådan et dyr som spækhuggeren næste gang, mens du tror det. Spækhuggeren er for syg. Myte nummer 3 er, at hvis en regnorm bliver revet over, bliver den til 2 nye regnorme. Denne myte er tæt på at være sand, men ikke helt rigtig. Femre orm kan, når de afskæres, regenerere til 2 eller flere nye orme, men det kan regnorme ikke. Regnorme har tydeligt et hoved og en hale, og mens hoveddelen kan regenerere en ny hale, kan halen ikke regenerere et nyt hoved. Regnorme har stadigvæk en bemærkelsesværdig evne til at regenerere det meste af deres krop, hvis de bliver skadet. Jamen, det er simpelthen det. Jeg tror, jeg har suget rigtig meget viden til mig igennem min tid, fordi jeg har altid undret mig over ting, og så har jeg haft undersøgt det, og så sidder det fast derop. Orme har aldrig sagt mig det vil. Jeg synes, de er så klamme. Altså, jeg er ikke bange for dem. Jeg kan sagtens tage dem op i hånden og alt det der. Jeg synes bare, de er klamme. Myte nummer 4 er, at hvis man barberer sig, så gror ens hår tilbage tykkere. Barbering af dit hår gør det ikke tykkere. Det får det bare til at føles grovere i lidt tid. Ja. Det skyldes, at enderne af hårene er skarpe og stubbede i stedet for glatte. Jeg ved ikke, om I har set meget dengang, jeg startede på YouTube. Der startede jeg faktisk før Mr. Lameb, der havde noget, der hed skæg og ballade. Fordi jeg havde så stort et skæg her. Og når skæg det har den længde, jeg ved ikke, om I kan se, jeg har skæg. Men når skæg har den længde, som det har her, så kan det altså godt stikke en lille bitte smule. Jo kortere det er, jo mere stikker det faktisk. Men da det var herude, det var jo blødt som hår. Lidt tykkere end hår, men blødt og kunne modelleres rundt, og man kunne sætte det og alt muligt. Hvis du ikke allerede subscriber, så tag lige og tryk på subscribe-knappen, fordi når vi rammer 25.000, så kommer der en house-tour herude, hvor vi altså har over 600 kvadratmeter, og det er eksklusiv loft og en mega scary kælder, som der selvfølgelig også kommer nogle videoer omkring. Men for os lige op på 25.000, vi er faktisk ret godt på vej. Lige for tiden, så er kanalen endelig en ret fed vækstfase, og det er takket være alle jer, så I skal selvfølgelig belønnes med en 12-timers livestream, hvor der er en giveaway på nogle fede huge pets, blandt andet en huge Easter Cat, men der kommer altså også en house tour, og det bliver lige på den her kanal. Så tag lige og tryk på subscribe, og nu er du alligevel er i gang med at trykke på et eller andet, så tag også lige tryk på like, det kunne være mega nice. Myte nummer 5 er, at stuefluen lever i 24 timer. Selvom der findes nogle dyr, der kun lever i få dage, så er fluen ikke en af dem. Stuefluer har måske ikke en lige så lang gennemsnitlig levetid som os, men de kan stadigvæk leve helt op til en måned. Denne myte forveksler sandsynligvis stuefluen med majfluen, der afhængig af arten, kan have en levetid på mellem 5 minutter og 24 timer. Og fordi man kalder ting for en døgnflue. Tiden flyver virkelig for majfluer. Myte nummer 6 er, at det skader ens øjne at sidde for tæt på et fjernsyn. Det meste det vil gøre er at give dig hovedpine af træthed i øjnene. Dette rygte startede sandsynligvis med gamle TV'er, som producerede nogle røntgenstråler, men nye fjernsyn gør det ikke.
Det er bare lys. Så selvom det kan irritere øjnene, så kan det ikke skade dem på lang sigt. Og hvis du sidder og kigger med og spiller fransk, man får heller ikke firkantede øjne. Myte nummer 7 er, at hajer kan lugte en dråbe blod fra flere kilometers afstand. Det her er en stor overdrivelse. Disse skræmmende fisk kommer ikke efter dig fra den anden side af havet, hvis du bløder i vandet. Hajer har en forstørret hjerneregion til at lugte, hvilket gør det muligt for fiskene at opdage sig lidt som en del blod per 10 milliarder dele vand. Det svarer til en drop i en swimmingpool i olympisk størrelse. Men havet er meget, meget større, og det tager et stykke tid for lugtmolekyler at rejse rundt. På en meget god dag, hvor strømmene er perfekte, kan en haj lugte sit bytte fra et par fodboldbaner væk, men ikke flere kilometer. Okay, det er sindssygt meget. Myte nummer 8 er, at jorden er en perfekt kugle. Jorden roterer med omkring 1600 km i timen. Det er omkring 60% af hastigheden af en typisk kugle, efter den er skudt ud af en pistol. Disse omdrejninger flader lidt planeternes poler ud og danner en bule af sten omkring ækvator. Det gør sådan, at jorden er mere ovalformet end kugle rund. Myte nummer 9 er, at Mount Everest er det højeste bjerg i verden. Verdens højeste bjerg er teknisk set ikke Mount Everest. Mount Everest er det højeste bjerg over havets overflade, men hvis vi taler bjergbase til tophøjde, så er det højeste øen Hawaii, hvis spids af den inaktive vulkan Mauna Kea. Everest står 8,8 km over havets overflade. Mauna Kea står kun 3,9 km over havets overflade, men bjerget strækker sig omkring 5,7 km under Stillehavet, wow. Så over halvdelen af bjerget er nedsænket i vand. Det sætter Mauna Keas samlede højde på omkring 9,6 km, næsten 1 km højere end Everest. Husk at du også kan få fat på de fedeste Mester Utrolig trøjer til dinosaurfans og smarte detektiver. Der er også kommet en kæmpe musemåtte med UFO'er, så husk at tjekke min merch ud med det første link i beskrivelsen. Myte nummer 10 er, at dit blod bliver blåt, når det mangler ilt. Sandheden er, at dit blod aldrig er blåt. Hvis det ikke bærer ilt, så bliver det mørkerødt. Blod ser kun blåt ud, fordi du ser det gennem mange lag væv, som filtrerer farven. Og dem der siger, at man har blåt blod i årene, hvis man er adelig, det er faktisk også almindelig farve. Jeg har ikke prøvet at slå nogen ihjel, så det er ikke fordi, at jeg er sådan en scary en, der har fundet ud af det på den måde, men det er bare videnskabeligt bevis, så er de faktisk så er de samme farve blod som os. Myte nummer 11 er, at verdens største organisme er blåhvalen. Det kan godt være, at blåhvalen er det største havvæsen og dyr, men den største levende organisme på planeten Jorden er den enorme honningsvamp i Oregon Blue Mountains. Denne enkelte organisme har tusindvis af svampefrugtkroppe på omkring 3,8 km på tværs. Den dårlige nyhed er, at den breder sig, men på den anden side er den svampespiselig, så god appetit. Myte nummer 12 er, at elefanter er bange for mus. Denne myte ser ud til at stamme fra børnehistorier. Det vil nemlig se sjovt ud for så stort et væsen at være bange for sådan et lille et. Uanset hvad har elefanter ingen særlig frygt for mus. De har dog dårligt syn og bevæger sig ret langsomt. Det betyder, at elefanter kan være store og stærke og endda modige. Men de er så søde. Når et lille dyr som en mus eller fugl farer forbi og overrasker dem. De er myte så søde. Nummer 13 er, at en strus begraver sit hoved i jorden, når den er bange. Strusse er ikke særlig smarte fugle, men denne form for adfærd er for dum selv til dem. Da de er store fugle med små hoveder, kan det se ud som om de skjuler deres hoveder, når de bøjer sig ned efter mad. Så hvad gør strusse, når de er bange? De kan løbe ret hurtigt, op til 50 km i timen. Til sammenligning er det hurtigste et menneske har løbet 43 km i timen. Så strusse er hurtig nok til at undslippe en masse rovdyr. Okay, det er sindssygt nok. Den er nemlig ekstremt hurtig. Men hvor hurtig er du til at se en af de videoer, der kommer lige her?